Der er den første. Det er øksen. Tror du, man skal have noget af de der? Mm. Og der er noget inde i alle sammen. Der var en guldmønt, så du det, skal? Og en æble. Og noget stof. Oj, en guldmønt. Og en banan. Tror du, man skal have noget herindefra? Du kan ikke komme ud. Man kunne ikke komme ind. Nå, der er en kuffert! Åh, oh, der er en kuffert. Den tager vi. Yes. Mm. Tror du, vi også kan bygge vores egen base, skal? Skal vi gå herover og bygge den? Nå, man skal sikkert også fælde træer for at få noget træ. Det er øksen, og nummer to, det er den der. Der er ikke noget på de andre. Nå, det er derfor. Var det alle de træer, vi fældede? Ah, okay, så er det derfor, vi ikke fik noget. Nå, lækkert! Det var godt, skat, du sum. Så vi kan få nogle gode loot. Høj! Høj, det er en rigtig 20-kron. Det er en dansk 20-kron. Det var faktisk lidt overraskende. Der er måske en dansker, der har lavet det her spil her. Se, det er en dansk 20'er. Tror du, det er det, der gør? Ja. Vi prøver også, skat. Øj, æbler op, kviste og lækkerier. Den samler det op her på E-knappen. Hvordan må man åbner sit inventory? Må jeg lige prøve noget? F? Hvad var det? Åh, oh, det er den der. Okay, og T. Mm. Og G. Okay, det er alle de ting, vi har fået, skat. Fire mønter. Nogle pinde og nogle æbler og noget. Ja, hvad skal vi have for noget, synes du? Guldmønten. Syv. Otte af den her. Er det en guldbås? Det ligner, det er sådan nogle frø, man kan plante blomster med. Hvordan må man tage den? Jeg gad godt at bygge noget her, hvis jeg kunne det, men jeg ved ikke, hvordan man bygger. Der,
Oh, hvad er det? Oh. Oh. Fik vi ham, skat? Ja. Ej, vi har slet ikke nogen base, inden zombierne kommer. Jeg står og tager på den T. Se. Vi kan bygge en... Sådan en der. Og en bue. Vi kan ikke bygge noget. Det var hvad? Det var C. Og det var Q. Det er bare C alle dem der, okay. Vi mangler noget ræb, skat, og vi mangler noget sten. Nej, vi kan se. Ja, det var en god idé. Skal vi gå og hjælpe dem? Det kan være, vi kan få noget sten herfra, skal. Det kunne man heller ikke. Åh, prøv at se. Det var en hemmelig hul. Ha! Dem skal vi have, skal. Kan vi ikke tage de diamanter? Nej, det kan man ikke. Det var bare for lyset. Så var det lys. Ja, det var her, man kom ud. Den her vej har vi ikke gået. Nå, der er slet ikke flere sten tilbage. Alt som er blevet taget, skal. Skal vi gå og kigge? Øj, kufferne er kommet tilbage, skat. De er alle kufferne, de har taget dem. De andre. Okay, så en gang imellem kommer der kufferter. Okay, det var spændende.